skat eller en sten på en strand, det kan blive til en genstand for iagttagelse og et nærvær, som bliver omsat til en fysisk form. Det kan Kirsten selv bedre forklare, altså om sit håndværk, og det vil hun gøre med. Når Kirsten hun ser ud over Kattegat, så ser Pernille ud over Vadehavet. Pernille hun bor i Ballum, det er Bredebro i Sønderjylland, og Vadehavet og Marsken, det er hendes naboer. Jeg tænker om Pernille og Vadehavet, at de må være venner. For hendes værker er fyldt med aftryk og spor af den natur, der omgiver hende. Og så fuldende får hun med i gælderne sten ligge som en slags afslutning, så den både er begyndelse og afslutning på formen. Og det her Vadehavet er jo en kraftig modspiller i hverdagen. Det sætter karakterer på egnen. Men jeg er nu vokset op i skov, og det kan også ses i mine værker. Det er ikke sådan, at jeg konkret tager udgangspunkt i en bestemt ting, og så arbejder ud fra. Thank you.